Hej, jeg velkommen til den her video. I dag sidder vi. Og siden det nu er blevet efterårsferie, så har jeg tænkt, at hvis I har lyst, om der så skal være nogle livestreams. For eksempel en Fortnite-livestream, Minecraft-livestream. Ja, Minecraft-livestream, hvor jeg sidder på min singleplayer måske. Men ja, om I vil se en livestream, en eller to livestreams i efterårsferien. Når den her video kommer ud, så vil jeg også lægge en poll til den, som spørger, om I vil se det. Der kommer teknisk set to ud, hvor der er fire valgmuligheder til, hvad I vil se, som er Fortnite, Minecraft singleplayer, Balloons Tower Defense, eller hvad du har. Ja, så kommer der kun tre ud. Så kommer der også ud, om du vil se livestreams i efterårsferien, som er ja eller nej. Men ja, hvis du ikke allerede har hørt om det, så har jeg lavet en Discord-server, som I lige kan få lidt at vide om her. Vi har velkommen her på Discord-serveren, hvor der står alle navne, der kommer ind. Så har vi nyheder, hvor jeg kommer til at skrive alle mulige ting. Med om alt mulige forskellige ting. Så har vi også chatten, hvor man kan skrive med folk. Og så har vi en ny video, hvor min nye video kommer herud. Hvis du ikke har set den der, så gå lige ind og se den. Så har vi min kanal. Og så har vi de forskellige snakkanaler her. Og support chat, hvis man har brug for hjælp til et eller andet. Og så er der afventer support, hvis du gerne vil snakke om det, i stedet for at skrive det. Så er der support 1 og 2, hvor hjælperne så kan rykke det op. Ser det da ikke lidt interessant ud? Men du må med glæde gerne lige hoppe ind og kigge og se, hvad der sker derinde. Linket vil være i beskrivelsen. Det er bare alt, hvad jeg vil sige for i dag. Jeg håber, du har en fortsat rigtig god dag. Vi ses igen i næste video. Hej hej!